Synes du virkelig, det er så funny? Hvad vil du ikke grine sådan over? No, mine! Du er ved at begå selvmord og alt muligt. Hvad sker der? Nå, du er fuld af græs. Oh shit. Au, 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 au. Okay. No. Hvad fanden er der for nogle gede, du kommer med? Du sagde gede eller sådan et eller andet. Ged. Det er også vildt sjovt, det kan jeg godt se. Ja! Wow, shit! Det er ligesom sådan en eller anden død, der satte sig op. Hvad fanden har du koge i? Luna? Ja. Oh my god. Bare følg lyden. Jeg skal nok finde mig en anden gang. Hallo, prøv nu lige. Jeg er der her stadigvæk, ikke? Prøv lige at række hånden frem. No! Bang! Jeg sender seriøst når det her til Michael. Så kan jeg seriøst se, hvor weird du er. Sig mig, hvad du koger i. Moonwalking eller hvad? Så samler du lige i jorden. Oh my god. Står du godt? Ikke ret længe i hvert fald. Det var ikke engang sjovt, Luna. Du ved godt, Benjamin, han går dernede, ikke? Nej, du ved ej. Det er sgu da ikke engang sjovt, man. Det var ikke engang sjovt. Hov. Græs. Græs. Græs, er du fuldstændig skør? Jeg er bange for lige pludselig for sådan en bensbakker på røven. Skal ikke prøve at blive kørt ned af en bil igen? Nej! No! Okay, jeg stopper den lige.